prøve den der, som vi startede med, Skudelukbasen. Ja, Abadakuk. Abadakuk-basen. Den er... Hvad er det, det er den der, vi... Det er den, vi... Det er den, vi kan med solbriller på. Ja. Okay. Ja, der kan vi da heldigvis til solbriller. Det var det, vi kunne uden ad fra start. Jeg kan godt lide den lidt højere.